Vinteren er et velegnet tidspunkt at inspicere træer. Når træerne er uden blade, fremstår strukturen mere tydeligt. Fordelingen af grene, stammens udformning og kronens balance kan vurderes mere præcist. Gamle skader, sprækker, beskæringssår, udgåede grene og strukturelle svagheder er lette at identificere, når det ikke er skjult af løv. Vinterinspektion giver et bedre grundlag for at vurdere træets stabilitet. I langt de fleste tilfælde kan vitaliteten også vurderes ud fra tilvæksten af nye skud og fordelingen af knopper. Samtidig er det i vinterhalvåret lettere at identificere potentielle levesteder for flagermus. Hulheder, løs bark, spættehuller og revner i viddet træder tydeligere frem. Disse strukturer er vigtige for flagermus, som bruger træet til rast, ynglesteder og skjul. Derfor har forekomsten af hulheder også stor betydning for træets beskyttelsesstatus. Ved at inspicere træet om vinteren opnås et bedre overblik over både tilstand, sikkerhed og naturværdier, hvilket styrker grundlaget for ansvarlige beslutninger i forvaltningen af træet hele året.